Tryg Politi er et samarbejde mellem dig og Nordsjællands Politi. Hvis vi har brug for din hjælp, modtager du en sms om, hvad du kan hjælpe med. Jeg får en sms fra politiet, hvor de efterlyser en dement mand. Jeg ved, hvem han er. Jeg har tit set ham fra min lejlighed. Tidligere på dagen så jeg, at han gik i retning af Helsingør. Ved hjælp af oplysningerne fra Lene finder politiet manden i god behold. Nordsjællands Politi har brug for din hjælp. Tilmeld dig Tryg Politi på politi.dk/sms. Tak for hjælpen.